Hej, jeg hedder Katrine Bay Adversen, er 16 år gammel. Jeg er 1,85 cm høj. Jeg er sådan ret høj. Ja. Jeg har ikke noget umiddelbart skuespillerfaring, men jeg har optrådt på en scene, før jeg var 2 år i Tivoli-Garden, hvor jeg optrådte 4 gange hver weekend. Så jeg ved godt, hvad det siger sådan at præstere og sådan noget. Jeg er rigtig god til sådan musikting. Jeg spiller trommer, jeg spiller klaver. Så det har jeg sådan godt styr på. Jeg rider også, og det gør så også, at jeg sådan er meget god til at tage ansvar, da jeg selv har hest. Så jeg sådan har styr på mine ting, passer godt på mine ting. Så